velkommen til. I dag skal vi op i den højeste rang i Fortnite, nemlig Unreal. Hvis du er ny på kanalen, håber du har lyst til at abonnere. Det gratis og kunne være mega fedt. Husk at bruge Golden Jay item, som til at sætte enormt meget stor pris på. Den her mega fede Golden Jay plakat er lige kommet. Hop ind på goldenjay.dk eller tryk på det øverste link i beskrivelsen. Og som I kan se er på 91%, så vi er så tæt på Unreal, som er den højeste rang i Fortnite. Så lad os lige komme ind og få et rigtig godt spil. Og så er vi altså med det samme, og så lander vi altså helt hernede ved de her vindmøller. Fordi der er altså en del test, man kan få, og for der er ikke alt for mange, der lander her, selvom det ser ud til, at vi har to andre med. I hvert fald en derovre. Vi har en grappler. Okay, det er en sindssygt god start. Vi har en SMG allerede, så er det bare videre til næste vindmølle. Der er en SMG. Den kan vi da godt hoppe af at tage. Så har vi to SMG'er. Der har vi pizza. Så skal vi også bare lige have spist noget af, fordi det giver sådan rimelig meget shield. Der får vi sådan 30 shield og 5 liv. Så de sidste 4 stykker, dem kan vi tage med os. Man kan altså ikke holde 5 stykker. Så tror jeg bare, vi smider bandage i stedet for. Der har vi en shotgun, og der er big shield. Kan vi godt tage med i stedet for en pizza. Vi skal bare ned her, og så er der endnu mere loot. Hvor spændende den her test. Det var der ikke. Hvad med den her? Nej, men skud det er altid godt at have. Det er i hvert fald ikke så godt at løbe tør for. Så har vi Thunder Burst, den er altså også rigtig god. Så lige slå de her sløbbarrels her, sådan så vi får fuld liv. Sådan så andre ikke kan tage dem. Vi kan se, der er en, der har bokset derovre. Så hvis jeg tager toilettet der, så burde jeg blive bokset. Så er det ikke så smart at gøre med den. Ved hvad? Vi prøver. Se, hvad der sker. Jeg skal bare være så klar nu. Kan jeg ikke lige se om... Jo, her om bagved. Uramt. 50. Hvad så? Du cracked. Cracked igen. Min kone. Nej, så bygger du. Hvad så? Okay, nice. Det var første kill. Jeg virkelig ikke havde løbet tør for match. Det skal vi altså ikke gøre igen. Heldigvis havde du pizza til os, så det var lækkert nok. Så de sidste 3 stykker, dem tager vi også en til gang. Så vi har altså 7 slices i alt. Og storm kommer også, så jeg tror bare, vi skal lægge ind mod zonen. Selvom vi er rimelig tæt på, så kan vi lige få farve nogle match for de. Jeg skal altså bare farve med fuld af alle ting. Og hvis I godt kunne tænke jer at se flere videoer, hvor jeg spiller rank, så husk at give videoen et kæmpe stort like. Hvordan spiller her? Det var meget akavet. Okay, så. Hold ned. Lige få spist de her pizza her. Hvor er for 22? Nope. Hvorfor så kan du tage den der launchpad der? Træk så. Jeg kunne næsten ikke se dig, men heldigvis så fik vi der. Så tror jeg så også, vi tager den der med i stedet for vores autoshotgun. Lad os lige få poppet en mini her. Så tænker jeg også bare, vi spiser de her pizzaer. Og så tager vi flowbær med. Og hvis jeg åbner kortet, så kan vi altså prøve at tage til det der airdrop derovre. Så tag det. Launchpanden har vi dernede. Yeah. Så det er bare afsted. Og så snart vi har taget det airdrop, så skal vi altså farve nogle flere match, fordi vi løb sådan rimelig tør. Altså kun 400 match alt lige nu. Og airdrop er altså lige dernede, som I kan se. Så det stopper vi. Åbne den gang. Så tror jeg bare, vi jeg tager pizza med. Så dropper vi altså den her grappler her. Så vi bare dem, der er taget afsted igen. Så skal der ellers bare farve match, så vi ikke løber tør for match. Så indtil videre har vi en meget god start, vil jeg sige. Altså 2 kills, og der er stadig 29 tilbage i alt. Kan vi ikke tage de her flowberry her? Og så bruge det med det her mythical, lad os se en gang. Okay, det kan vi faktisk. Så kommer vi altså at nå længere frem. I næste zone, den er altså bare jeg videre lige ud. Og der er bare totalt tomt lige her. Der er ikke den eneste spiller, udover os selvfølgelig. Men jeg overvejer lidt at droppe den her flowberry holder. Og så at tage pizzaen og så dele ud, så vi har 8 stykker i alt. Det er ikke altid sikkert, man får lov til at kaste ned sådan her. Vi kunne måske prøve at tage op til Lavis her og prøve at fight, fordi altså, det er i kanten af zonen. Så chancen for, at den third party er rimelig lille. Og skulle den, så jeg tror altså, der er nogen, der er fighter. Jeg fighter altså lige dernede, som I kan se. Nej, der er en, der tager væk nu. Der kommer en op her. Ej, du stil. Ej, skal vi så meget ned på? Jeg skal bare efter dig. Du har for 25. Jeg skynder så at få poppet noget flowberry. Cracket. Ej, så dør jeg bagfra. Lad os se en gang, om vi kommer op i Unreal. Ej, vi fik altså 4%, så vi er... Jeg er endnu tættere på nu. Så lad os lige prøve at hoppe ind i et til game. Og der er en, der lander derovre. Så skal lige skynde os her. Jeg kan ikke se noget, så vi tager altså. Jeg ser bare en anden vej. Og på 24. Fonda tager med. Og så tror jeg, lad os bare, vi tager jeg hernede til at lute, fordi der var altså ikke nogen, der lande. Og så lad os lige få de sidste 5%, fordi jeg er altså så tæt på Unreal nu. Og der har vi grappler. Jeg tror altså, vi jeg dropper sniperen igen. Og så skal vi ellers bare prøve at finde den person, der lander på den bedste vindmølle. Og det kan være, hun er taget hen på øen her om bagved. Altså, hun har været der. Hun er stadig dernede. Så kan jeg altså sidde og gemme mig heroppe, fordi jeg tror, hun tager zipline om lidt, fordi stormen kommer. Ja, hun kommer nu. Ramt. Altså, meget godt. Hun er ned.
gå tilbage til pizzaen. Uramt. Du er sindssygt slidt. Au, du har shotgun. Okay, nice. Det var første kill. Og så tror jeg bare lige, vi kan gå for noget pizza i os. Sådan der. Så dropper vi altså Bixel for at tage 4 slices med. Og sådan der. Så lige spise den sidste. Så skal vi ellers bare afsted. Og så tager vi launchpadden. Og så er det bare ind mod zonen. Og lad os prøve at se, vi kan finde et medkit herovre, fordi det har vi virkelig brug for. Altså, der er pizza, men det er ikke helt et medkit. Hvad vi kan få en flopper her. Det kunne vi godt. Vi kan bare ikke få den. Ja, sådan der. Det hjælper lidt vores liv. Så tager vi pizzaen og dropper den. Så tager vi altså 4 stykker med, og resten kan vi spise, fordi det giver altså 5 liv. Først et airdrop dernede, lad os lige tage det. Så vi går af her, og så søger vi det. Så tager vi altså den, vi fik i stedet for, og pizza, det har vi. Så altså ikke, hvad vi skal bruge. Vi er også nede på, der kun der er 13 tilbage i alt, og zonen den bliver altså mindre og mindre. Så lad os bare komme et godt stykke derindad. Jeg tror faktisk, vi sætter os hernede. Vi så kan vi altså bygge en boks her, og går vi lige en længere frem. Så lægger vi en lille smule mats, og så kan vi altså gå ud igen, tage driftboardet, og så kører vi det herind. Så ingen lige stjæler det eller skyder det. Så kan vi gå herud nemlig, og så kan vi farme. Ja, det er break tilbage, som vi lige har brugt. Og en, der skød. Det er jeg ikke glad for. Vi kan se, næste zone er faktisk videre den der vej der, så jeg tror altså bare, vi kører afsted igen. Der er en spiller. Vi går ud. Og den her, så vi ikke bliver til fall damage. Det vil nemlig ikke være så godt. Og så sætter vi os herved. Det ser bare godt ud. Og vi har også rigtig mange skud, så det er lækkert nok. Hold op, der er altså nu en fejl i gang derude. Ej, næste zone går helt vejen modsat. Men heldigvis så har vi altså den her mythic her. Så lad os prøve at komme afsted nu. Yeah. Så er det bare at flyve afsted. Bare lige lidt længere ind. Sådan herved, det passer meget godt. Og der sidder også en derude, kan jeg se. Altså lige om lidt, der bliver det her så sindssygt intens. Og så må vi altså se, om vi får nok procent til at nå op til Unreal. Fordi vi er så tæt på. Ej. Kommer der nogen person ud fra zonen af? Eller fra stormen af? Det ville være meget lækkert, men den ser ikke sådan ud. Den går helt vejen modsat. Det er ikke så nemt at komme derover. Hvis de prøver at gå op og kigge en gang. Eller så er nogen derover der fighter. Og herover ser det lidt mere frit ud, men jeg tror det bedste at gøre, det er bare at flyve afsted. Så lad os gøre det nu. Mens de andre fighter. En til gang. Der var en, der snipede mig. Så skal vi skynde os at spise noget pizza. Og så de sidder og venter til den her, den er tærtet helt op igen. Vi skal faktisk hele vejen derover til. Altså næste zone derinde der. Så er det bare afsted. Det er perfekt her. Der var lige at blive snipet igen. 25. 25 igen. Der er nogen lige derude. Jeg tror, de vil gøre sådan der. Nogen, der fejler ud stormen. Og får 23. 25. Og så. Ej, så bygger du. Jo, næste zone går heldigvis baglæns. Er der en der? Det er mit kæld. Det er måske lidt whisky det her. Men der meget gerne vil have det der, men den har altså ikke lov til. Skynder så at spise noget pizza. Det kan også godt gå væk. Lad os se, om vi kan komme ned og få den der flopper, der lå. Den lægger det her. Og tager vi altså en til medalje. Og mythic shotgun. Der er altså fuld fart på lige nu. Lad os prøve at tage op og tage high ground. Det var ikke meningen. Bare herop til. Jeg tror, jeg har high ground. Jeg skal bare ikke blive snipet, men der er en derovre, der er. Jeg kan godt kigge herop. Så hvis jeg bare kan holde det her, så jeg vinder vi altså spillet. Jeg skal bare passe på, at folk ikke sniper herop. Der er en, der prøver at slå det ned. Det lukkede smart godt. Og så ned med dig. Altså, folk de vil meget gerne have high ground. Jeg tror ikke, det er det, jeg går efter. Så vi så bare afsted. Og spiller low ground. Så det er altså helt fint med mig. I får poppet sådan en her. Jeg døde en deroppe. Skud det ned. Så har vi flere mats. Og så er også kun to andre tilbage nu. Den tager sindssygt godt. Så der er en person tilbage. Går længere frem. Så please. Yes, jeg tror, jeg kan have flere mats tilbage. Jeg må sætte sig hernede. Jeg får 29. Cracket. De spiser et fisk. Eller en pizza hedder det. Okay, sindssygt nok. Giv det altså bare op i luften, og ja, så får vi dig. Og det burde altså være nok til at komme i Unreal, og så slutter vi altså på et win, hvilket er ret lækkert. Så hvis jeg trykker continue her, så lad os se en gang. Det er spændende. Der rammer vi altså Unreal. Okay. Og hvis I godt kunne tænke jer at se flere videoer, hvor jeg går ind i Unreal og får et win, så husk at give videoen et kæmpe stort like. Og lad os bare sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.